Action. Skat, kan vi nu have det godt? God skole, tag min hassekæde. Så fryser du. Farvel, min guldklub. Vi må have det godt. Farvel, mor. Og pas nu på. Pas nu på, der ikke er tog, der kommer her. Hallo. Pas nu på, der ikke er tog, der kommer her. Pus. Ja. Der er hasset med. Rolig. Hej. Hej. Ja. Så du Harry Potter marathon i weekenden? Ja, det var super fedt. Jeg sad og så det hele tiden. Ja, også nej, det var så godt nok sjovt. Ja, bare dagerne. Har du set, eller skal du se den nye Harry Potter film? Ja, men hvornår kommer den? Den nu kommer på fredag. Godt. Ja. Det må jeg bare se. Ja, skal vi ikke se den sammen? Jo, men jeg skal bare lige spare sammen hele weekenden og hele ugen. Ja, også mig. Ja, jeg skal lige tisse. Hvad delen har Kevin gang i? Der er noget ild her. Ja, man, jeg har noget. Hvad fanden har du gang i, Kevin? Så nu væk nu. Hvad fanden er der galt, Kevin? Hvad er syg, mand? Gør det nu ordentligt. Hvad laver du, Kevin? Gå nu væk, man. Du skal ikke være her. Fjern dig på, så Prøv lige at kigge på den der spade, mand. Der er ikke engang en ryge. Hvad fanden laver du med sådan en taber, man? Jeg ved ikke, han følger helt sådan efter mig, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. hvad så? Min kommis. Siger vi ikke, at vi laver en fest for rigtige mænd, ikke nogen losersfarm, så går jeg til Mujaffa og køber nogle stærkere sager til den her. Ja, man. Du skal også med. Du skal godt Ja, være så et kilo. Okay, ikke et kilo, men meget. Ja, og du er med. Og du holder ham loser væk. Ja, vi gider ikke at se den taber sammen med os. Vi er ligesom dårligt rygte i hele den by, mand. Kom, vi går. Ja. Hold på. Kom ind, mand. Kom ind. Vi har det ordentligt hyggeligt her. Det er godt, du kunne komme. Ja, kom og sæt dig her. Hvad fanden er hun? Hun er den nye gang. Ja, vil du ikke have lidt has? Ja, det er mandens cigaret. Her, man. Tag nu. Og så giv. Du skal nok lære det. Igen. Her. Ja, kom nu. Kom nu. Vi har 300 gram liggende, så du kan være her. Hvad er det for noget? Det er bare hash, mor. Ja, man. Du skal nok klare det. Ja. Hvad laver du? Kom nu herhen igen. Og ryg lidt mere. Ryg lidt mere. Hvis du er en del af os, så skal du ryge det der. Bliver jeg ikke syg? Nej, man. Det er kun sådan nogle dumme mennesker. Det er godt. Kan I også se lyserøde elefanter over det hele? Ja, kom nu her, dit Du skal se et syv. Hvad er der galt, Kevin? Ikke noget. Er du sikker? Ja, der er ikke noget. Er du helt sikker på det? Hold nu kæft, jeg er okay. Forstå det nu for helvede, mand. Skal du med ind og se den nye Harry Potter? Nej! Det skal være helt... Hvad laver du? Du skal kraftedeme ikke sige noget. Om jeg låner lige toilettet herinde. Hvad fanden sker der her? Hvad laver du?
Hvad? Kan du holde op med det? Sæt dig hen. Hey, hvad er der galt med dig? Ikke noget, han... Hvad? Du skal kigge på mig, når jeg snakker til dig. Hvorfor ser dine pupiller sådan ud? Det ved jeg ikke. Du har taget en flublød sæde der. Hallo, er der sket noget med dig? Nej. Nå, kom du op. Sådan. Ja.